Tyskland kapitulerede den 4. maj 1945. Danmark havde den frygt, at Tyskland ikke ville opgive Danmark uden kamp, så de blev nødt til at have tropper ind fra England, og derfor ville der dø en masse danskere, hvilket de ikke er så interesseret i. Men de opgav uden kamp, og dagen efter vores befrielse, den 5. maj, kom engelske tropper ind over vores grænser. Det var modstandsfolk, der den 5. maj overtog bevogtningen af offentlige bygninger og arresterede Charlesburg-folk, værnemærger, danske nazister, tyske piger, stikker osv. Jeg er færdig. Danmarks frygt var, at modstandsfolk sad med i den bevæbnede styrke, da de havde våben fra England, og derfor ville de gerne vælte regeringen med magt. Man var specielt bange for de kommunistiske modstandsgrupper. Befrielsesregeringen blev et samarbejde mellem modstandsbevægelsen og samarbejdspolitikerne, og Frihedsrådet havde så tæt et samarbejde med den ledende regering. Så den 5. maj der blev regeringen dannet med lige mange ministre fra Frihedsrådet og lige mange ministre fra de gamle store partier. Wilhelm Buhl, som var en samarbejdspolitiker, blev ny regeringsleder, og Christian Møller, som var modstandernes talsmand, blev udenrigsminister. Regeringen sad kun kort ved valg i oktober 1945, og her er det gamle politiske mønster fra før krigen intakt. Bortset fra, at kommunistpartiet fik stor tilslutning på bekostning af Socialdemokratiet. Efter 2. verdenskrig stod befrielsesregeringen over for nogle visse problemer. For eksempel var en af problemerne, at der var ingen lovgivning for, hvordan man skulle straffe landsbrødre. Og den her lovgivning så blev så indført med tilbagevirkende kraft. Og så den anden problem med befrielsesregeringen var, at der var 90.000, der havde arbejdet på tyske militæranlæg i DK. Og det tredje problem var, at samarbejdspolitikerne sad i regeringen, og man kunne ikke straffe stikkerne, når man før havde opfordret til at ligesom at stikke. Ja, der fik vi indført lovgivning på det her område, og det første år, der blev dømt 13.500, og selvfølgelig var det dem, der havde begået terrormord, der blev hårdt straffet, hvor vi ser, at der bliver dræbt 78 og 46. 46 blev henrettet, eller det vil sige, der var 78, der blev dødsdømt. Hævntørsten. Kan vi ikke lige tage? Her du der altså. Kom nu! Jeg kan ikke. Bare en klip af det, du har her til det. Ikke bare klippe et eller andet. Okay, nu kører vi igennem, så vi begynder at grine lidt. Ja. Og her blev der så vedtaget noget lovgivning på området, og alene det første år blev 13.500 dømt, hvoraf dem, der blev hårdt straffet, var dem, der havde begået... Det er din skyld, Valdi. Jeg ved det godt, undskyld. Nu siger du bare terrormord. Terror! Og her fik vi altså en lovgivning vedtaget på området. Hvad er det, der Det er alt for mærkeligt, fordi hvis I bare siger det, så kan jeg altså ikke. Er vi klar? Ja. Og her blev der så vedtaget noget lovgivning på området, som gjorde det muligt at straffe dem her. Og alene det første år blev 13.500 dømt, hvoraf dem, der blev hårdt straffet, var dem, der havde begået terrormord. Der blev 78 dræbt og 46 henrettet. Og her bliver der så vedtaget en lovgivning, der gør det muligt. Og alene det første år, der fik vi 13.500 henrettet. Så der blev henrettet. Nå ja! Win. Og her fik vi så... her fik vi altså noget lov. Det var fucking usøgt. Og her fik vi altså noget lovgivning på området, der gjorde det muligt at straffe det her. Og det gjorde, at det første år var der 13.500, der blev dømt.
hvor dem, der blev hårdt straffet, var dem, der havde udført terrormord. Her blev 78 dødsdømt, og om 76 blev henrettet. 46. 46, ja. Hævntørsten, den faldt dog med årene. Og det vil sige, at dem, der havde begået omfattende sager, først kom når de først kom for dommeren efter et år, så fik de mildere straffe, end dem, der havde fået det før befrielsen, altså før. Nej, Lige efter befrielsen, tak! Jamen, i efterkrigstiden, eller lige i starten af efterkrigstiden, lige efter befrielsen, der var danskerne som sagt, de var hævntørstige. Og da de ikke havde nogen tyskere at hævne sig på, så snuppede de tyskernes kærester og sådan, de tyskvenlige tropper i Danmark. De blev kaldt tyskertøser, vi kender mig som feltmadrasser. Ja, der er et eksempel på, der er blevet anklaget for at være tyskertøs. De har fået snuppet hende, og så er de taget af en og malet hagekors på hendes ryg. Det er en lidt atypisk behandling af en tyskertøs. Normalt så klippede de håret af hende på åben dør, og så fik folk lov til at stå og spytte på hende, og sådan noget åbent på rysterfilmen lige være med det. Var det det? Nej. Men det var det for den her? Ja, tak. Ja, tak. Ja, en af de ting, der skete 5. maj og lige dagene lige efter prisen, det var, at folk simpelthen de stoppede med at arbejde, fordi det var simpelthen for fedt lige at være slået for tyskerne. Så de lukkede deres butikker, og så hang der skilt som det her, hvor der står lukket på grund af glæde. Der står lukket op ovenover, hvis man ikke skulle opdage det.